Hej og velkommen til det her Terkelsen blog. Vi har fået en udfordring fra Frederik Kyggenborg. Og vi skulle spise syltede agurker, en hver, sådan helt en. Og så skal vi drikke saften bagefter. Ja, Så bliver død. Ikke? det skal nok blive sjovt. Død. Skal vi gå i gang? Ja. Ej, fy for sat. Nej, der er dild i. Er der dild i din også? Ja. Skål. Nej. Det er ikke engang værst. Det stikker jo bræk. Smager bræk. Det smager mere godt. Ej, kom med hagen på. Ej, ja. Så er du jo en pude. Ja. Nej. Kraftedeme. Det er sund fornuft. Jeg vil også sige, Jeg står der. jeg har sådan en kuldegysning på min arm, så det smager helvede til. Så hvad med man tænder? Ej, ja. Fuck, det er ulækker. Fuck, man. Det er det her. Hvor mange er der i sådan her? 360 gram. Eller hvad? Agurker 360 gram. Nej. Jo, 360 gram gurke og så 310 gram lage. Og det skal vi drikke bagefter. Nej, det skal nok blive godt. Det er godt det her, hvis man er sulten og tørstig. Ja. Fy for satan, det er lille der. Ej, prøv at se her. Hvorfor er der så mange? Prøv at se her. Ej, Nej, jeg ved det. jeg skal prøve med at tage en klud, vi skulle. Jeg lugter mine fingre bare agurk hele dag. Og mig. Jeg skal Bare arbejde. Kraft med det op i næsen på mig. Skål. Mads, jeg har fået din tissemand. Jeg brækker mig, når jeg skal drikke det her. Jeg har mærket det lige før. Ej. Jeg har lige en lille spand. Nej. Ej, ja. Så er du kraftig med at drikke en helt god sovs. Nej. Men det her lort her.
5 tilbage, og så er det bare helvede. Mange har jeg. Du var flere, det har jeg. Og vi har så lige nogle tekniske problemer, men det er klart. Så nu begynder vi bare igen. Det giver altså dårlig appetit, det her. Ej, fuck. Ej. Kraftedeme ulæg. Ulæg. Kondomhumor. Du prik. Sidste. Ja det. Jeg har 3 tilbage. Bare æd. Jeg venter på dig. Til at drikke det her klamme sovs her. Nej. Kraft, det er svært at få fat i. Ud. Hvem er det? Min mor, tror jeg. Ej. Det her, ikke? Syltet agurken, og det er kraftedeme sidste gang. Nej, det er jeg sgu. Aldrig i mit liv vil jeg nogensinde spise syltet agurken mere. Nej, jeg er blevet træt. Jeg kan ikke lide det mere. Prøv bare at tage sådan nogle siffer. Oh yeah. Fy for satan. Sådan en korn. Smager asparger. Asparger? Ja, jeg kan ikke lide asparger. Nu holder du asparger, det smager sgu da godt. Nej, Vi skal sgu da æde en glas asparger. aldrig. Du brækker. Så gå ud i skov og finde nogle svampe, gør vi. Vi kan se, Ej. det er bare saftig agurk det her. Det kan man godt kalde det for. Og så er det så vandet nu. Med alt det her klamme snask i. Ej, hvor er det godt. Men hvad gutter, det her, det skal vi bare have en kasse bajer på. Ro på battetyr. Det er sådan en fyr på. Må jeg have tilbage? En. Prøv at se. Ned. Har du ikke sådan en rød i dit? Det var 1, 2, 3. Jeg har sådan en klamme store klumper i. Så er det chili. Hvad? Det skal vi også æde. Jeg spiser altså ikke det der nede i, der så brækker jeg mig. Ja, det er jo også det, der er meningen. Nå, nu kæft. Æder. Syltet agurker. Jeg synes, det er gurke. Hvad med dig? Jeg kan fandme ikke få fat i. Ej. Kom nu, få den op og æd den. Og så bunder vi bagefter. Jeg bunder kraft. Jo. Ikke. Det gør vi. Ej, Vi bunder. mine fingre, de var helt syltede nu. Jeg er også ved at få rynket på min. Ej. Fuck, det smager dårligt. Jeg tager lige en smøl. Skynd dig. Jeg kan sgu da ikke skynde mig mere, end jeg gør, så Ind med kaster jeg halvdelen. sgu da. Jeg kaster op. Ja, kom så. Så er det godt, vi har en spand. Men jeg kan godt med at sætte på. Nej.
Og jeg begynder at komme tør på. Ej, hvad siger du? Haft du muligheder det her. Jeg får helt en sur ofte nu. Må jeg fandme gerne selv prøve nu. Oj. Cykler og finder med i sædet her. Ja, ja. Du køber bare cykler og bruger i morgen tidlig. Hvad? Ja. Ej, det håber jeg godt nok. Siger vi den der? Hvad? Så siger vi den der, det er smidt i et par. Skål, skål. Jo. Jo, vi skal tytter. Det er en chance. Ej, jeg kan stoppe mig. Vi har den her spand jo. Kæft, den er stor forhold til min hånd. Hvad står sådan der? Den her spand. Sådan lige rundt om rillingen her, som Du vi sagde. ved. Rundt om rillingen. Over bare til Mads. Hey Mads, dam på den båd der. Skål. Skål. Er det tyller? Det er til dig. 3, 2, 1, nu. Ej, så er det. Ej, åh. Jeg var så den på at kaste op, jeg var. Jeg mærkte det. Så er jeg bare herom, og så røg jeg bare ned igen. Nej. Så er det klar igen. Nej. Jo, den skal altså med det her. Kun vandet. Jeg kan sige, en tom mere der, og jeg ligger der med den spand der med bræk. Nej. Skål, skål. På den i, der kommer et skud. Nej, nej. Nej, nej. Nej, det er sur. Nej, det vandt jeg ikke. Jeg går ud og tænder bagfra. Prøv bare en hel tube tandpasta i munden. Det var det. Jeg gider ikke mere. Nej. Vi kunne desværre ikke lave challenge. Men I er velkommen til at lave det selv, hvis I vil drikke det der. Alt det her, vil I drikke det, eller hvad? Så er I fandme velkommen. Vi ses. Næste gang du.